Hej, mit navn er Kasper Zarandi. Jeg er privatlæge og ejer af Kasmedico. Hos Kasmedico samarbejder vi med Malene Larsen, ejer af din private sygeplejerske, for at tilbyde en unik kombination af private læge og sygeplejebistand. Vi er her for at hjælpe dig med akutte og nødvendige medicinsk og sygeplejemæssige behov, direkte i dit eget hjem. Vi tilbyder blandt andet hjælp til behandling af smerter, mindre skader, akutte infektioner, medicinjustering og andre sundhedsrelaterede behov. Vores mission er ikke kun at sikre, at du får hurtig og tryg behandling, men også at bidrage til at aflaste presset på akutmodtagelsen på Aalborg Universitet Hospital. Du kan nemt kontakte os for professionel hjælp, og vi er tilgængelige døgnet rundt. Ring til os i dag og opleve forskellen med private læge og sygepleje. Kasmedico er her for dig og din familie, når I har brug for det. Vi glæder os til at hjælpe dig. Kontaktinformationer finder du her.